Støjberg går et skridt videre i sit parti allerede nu, hvor der jo atomaffald på Rigshuset. Så det er jo ikke sådan på den måde noget nyt, hvis det skal blive stående derovre. Så jeg synes jo, mellemlager lyder som en god løsning, hvis ikke, at vi kan få det sendt til udlandet. Der var salmonella i kyllingekødet fra HK Scan i Binderup. I alt har virksomheden bestået af 29 tons kød i forbindelse med salmonella-registreringen. Det svarer til 10-15% af den daglige produktion. Desuden måtte HK Scan lukke produktionen ned en hel weekend for at gøre rent. Økonomisk er det selvfølgelig en rigtig stor fejl, og miste salget af 29 tons plus, at man er tvunget til at destruere varerne. Det er rigtig kedeligt. Politiet i Skive har gjort et kup af de store. På et nedlagt autoværksted i Hjem vest for Skive har betjentene fundet hælervarer til en anslået værdi af mere end 1 million kroner. Det var et tip, der førte politiet på sporet. Lars Mikkelsen har en usædvanlig travl dag. Det finder jeg. Han har gjort et fund af de helt store. Ja, styrbjælden, motorsav, hardboard udstyr. Der er alt muligt her. Tyvekoster for et kæmpe beløb. Det har set en familie. Fundet på det her værksted i den lille by Hem vest for Skive. Da vi kom herud lørdag aften, der konstaterede vi, at der er en del hældevarer herude. Og det består af forskellige værktøjer. Udstyr til mekanikere. Politiet kender identiteten på den formodede gerningsmand. Han er 29 år og har lejet værkstedet. De stjålne ting kommer alle fra indbrud begået hos firmaer, virksomheder og private i lokalområdet. Det er en stor konkurrence. Det er ikke stil, vi får så mange ting optaget på en gang. Og så er det de mængder, der er, og omfanget af indbruden. I Hem undrer naboerne sig over, at hælerhemmeligheden har stået på i hele 3 år. Jeg synes, det er fuldstændig vildt, det kan sig bare. Det er en ting, man har lagt mærke til, at overhovedet ikke tænkt på, at der skulle være noget galt. Million er så meget. Det er godt nok noget. Det er chokerende. Meget chokerende, fordi at du lægger mærke til bilerne, der kører forbi hver dag, men du tænker ikke, at det er lige der, han er til. Vi går og kigger. Tilbage på gerningsstedet har Lars Mikkelsen og hans kolleger netop åbnet et pengeskab, som de har forsøgt at få op siden i går. Ja, det her det er jagthuben, der står derinde. Så det er jo ganske almindelig jagthub, der står derinde, og så står der en salon. Genstandene i pengeskabet har stor betydning for efterforskningen. Jamen det gør jo, at vi måske har andre indbrud, der bliver opklaret, når vi nu har fundet de forskellige poster her. Tingene fra værkstedet skal nu undersøges for DNA, og så skal de tilbage til de rette ejermænd. Den formodede gerningsmand blev anholdt i Skanderborg i eftermiddags. Dyreværnsforeningen Anima slipper med en erstatning på 125.000 kroner til Dansk Pelsdyravlerforening. I 2009 trængte Anima ulovligt ind på flere minkfarme i forbindelse med dokumentarprogrammet Operation X. I retten i Holstebro blev Anima dømt til at betale en erstatning på 850.000 kroner. En dom, der blev anket til landsretten. Men nu erkender Anima sit ansvar og har indgået forlig med Dansk Pelsdyravlerforening. Og selvom erstatningen er blevet væsentligt mindre, er det Det betyder for mig, at jeg får sat punkten på en sag, som har kørt siden 2009, som har haft stor personlig omkostning også. Det er faktisk ikke særlig rart, specielt ikke, at det står på, og derfor så vil man rigtig gerne have en afslutning på det. Og det er jeg godt tilfreds med. Flere hundrede midter vestjyder når ikke at få en plads på et hospice. I 2013 blev 1500 henvist til en hospiceplads, men op mod 700 fik det ikke. Det viser en redegørelse fra Region Midtjylland. På Hospice Limfjorden blev 15 patienter afvist på grund af manglende kapacitet, og 38 døde inden indlæggelse. Hovedårsagen er, at det simpelthen bliver udvist for sent. Så vender det måske 2-3 dage før de dør, så vi ikke kan nå at tage kontakt, eller det ikke giver mening at flytte dem i den situation. Der er i alt 50 pladser på de 4 hospicer i Region Midtjylland.